Da vi regnede plus- og minusstykker, så du, at hvis vi ikke havde en lommeregner, kunne vi regne dem på papir med en blyant. Det kan vi også gøre med gangestykker, og det skal vi selvfølgelig lige prøve. Når man regner gangestykker på papir, så er det vigtigt, at man husker, at man ikke må bruge sin lommeregner. Nogle gange er det smart at bruge sin lommeregner, men det er altså også rigtig godt at kunne regne uden sin lommeregner. Det kan også være en rigtig god idé, at du lige finder din tabel frem. For selvom det er godt at regne i hovedet, kan det være næsten lige så godt at bruge sin tabel. Vi skal prøve at regne regnestykket 132 gange 3. Når vi regner gangestykker på den her måde, sætter vi en streg under dem, ligesom vi gjorde med plusstykker og med minusstykker. Og ligesom med plusstykker og minusstykker, starter vi bagfra. Vi siger altså 3 gange 2, det giver 6. 6-tallet skriver vi lige nedenunder det tal, vi har ganget med. Det næste er 3 gange 3, det giver 9. Og igen skriver vi det lige nedenunder det tal, vi lige har ganget med. Det sidste er 3 gange 1, det giver 3. Og vi kan nu se, at 132 gange 3 giver 396. Vi prøver igen. Den her gang prøver vi at gange 443 med 2. Vi husker lige at sætte en streg. Den kom der. Og så starter vi baglæns. 2 gange 3 giver 6. 2 gange 4 giver 8. 2 gange 4 igen giver stadigvæk 8. Vi kan nu se, at 443 gange 2 giver 886. Vi prøver en mere. Vi tager et lidt større tal. 721 ganget med 4. Vi husker lige at sætte en streg. Igen starter vi bagfra, så vi siger 4 gange 1, det giver 4. 4 gange 2, det giver 8. Det sidste, vi skal gange, er 7 gange 4. 7 gange 4 giver 28, altså et tocifret tal. Men det har ingen betydning, for vi skriver bare 28. 721 gange 4 giver altså 2884. Vi tager et eksempel mere. De eksempler, vi tager her, bliver mere og mere komplicerede. Så hvis du synes, det bliver for svært, så er det måske en god idé at stoppe og gå tilbage og se de første eksempler en gang til. Vi prøver med 824 gange 4. Vi sætter en streg, og vi starter bagfra. 4 gange 4 giver 16. Nu får vi problemer. Vi må nemlig ikke skrive 16 nedenunder 4-tallet. Vi skal sætte i mente, ligesom vi gjorde, da vi regnede plusstykker. Så vi skriver 6, altså det bagerste tal fra 16,
og vi sætter 1 i mente. Så tager vi det næste tal. 4 gange 2, det giver 8. Så husker vi, at vi har sat 1 i mente. 8 plus 1, det giver 9. Vi tager det næste tal. 4 gange 8, det giver 32. 32 må vi godt skrive, for det er det første tal, så der er plads til det. (824 gange 4 giver altså 3296. Det er vigtigt, at man husker at sætte i mente, for ellers bliver resultatet helt forkert. Vi prøver en gang til. Vi siger 296 gange 4. Vi sætter en streg, og vi starter baglæns. 4 gange 6 giver 24. 24 er også et tocifret tal, så vi er nødt til at sætte i mente. Vi skriver 4 og sætter totallet i mente. Så tager vi det næste tal. 4 gange 9, det giver 36. Så husker vi at plusse de 2 oveni. Det giver 38. 38 er også et tocifret tal, så vi skriver 8 og sætter 3 i mente. Vi prøver det sidste. 4 gange 2 giver 8, plus de 3, vi har sat i mente, det giver 11. 296 gange 4 giver altså 1184. Man skal holde tungen lige i munden, når man skal sætte i mente, for der er meget, man skal huske på én gang. Vi tager et sidste eksempel, og så er du klar til at prøve selv. Vi siger 987 gange 8. Vi starter bagfra og siger 8 gange 7. Hvis du ikke lige kan regne 8 gange 7 i hovedet, kan du bruge din tabel. 8 gange 7 giver 56. Vi skriver 6-tallet ned for neden, og 5-tallet sætter vi i mente. Vi prøver det næste tal. 8 gange 8 giver 64. Vi husker, at vi har 5 i mente. 64 plus 5 giver 69. Vi skriver 9 og sætter 6 i mente. Så tager vi det sidste tal. 9 gange 8 giver 72. Så husker vi, at vi har 6 i mente. 72 plus 6 giver 78. Så 987 gange 8 giver altså 7896. Husk, at du altid kan gå tilbage og se den her lille film en gang til, hvis du bliver i tvivl om, hvordan man regner gangestykker. Det kan godt være svært at sætte i mente, men hvis du ser eksemplerne en gang til, så er jeg sikker på, at det nok skal gå.